Hej, det er Marianne fra Silkeuniverset. I dag vil jeg fortælle jer lidt om silketørklæder og silkens fordele. Silken er kendt for sin blødhed, glans og smukke struktur. Silke er et utroligt blødt og behageligt materiale, som trods den fine kvalitet er stærkere end bomuld. Silken har naturlige egenskaber, der hjælper med at regulere kropstemperaturen. Det holder dig kølig om sommeren og varm om vinteren. Silketørklæder er utrolig alsidige. Hos Silkeuniverset har vi et bredt udvalg af farver, mønstre og stilarter, der passer til enhver smag og lejlighed. Silketørklæder er ideelle til særlige lejligheder eller til at tilføje et lidt elegant og feminin touch til dit outfit. Besøg vores hjemmeside www.silkeuniverset.dk. Her finder du hele vores sortiment af moderne og unikke silketørklæder.